Hej og velkommen tilbage. Og velkommen til tredje afsnit af vores serviceshow Sweet Talks føljeton omkring BMC. Nemlig, og i den her udsendelse er vi nået til kanalerne. Så vi er nået til, hvordan er det, vi får linket det værdiskabende med den kundegruppe, som vi har udset os. Og her der er der jo lidt forskellige tilgange, man kan benytte sig af. Så man kan se i vores oversigtsmodel, så har vi blandt andet skrevet det her med markedsføringsplanen på. Og det er klart, at markedsføringsplanen, jamen, det handler jo primært om, hvordan får man det her ud. Ja, fordi markedsføringsplanen, den handler om det her praktiske, rent praktiske, hvornår og hvordan er det, man skal have kontakt med sine kunder. Sådan helt pragmatisk. På hvilket tidspunkt vil det være smart at sætte ind med forskellige aktioner? Nemlig. Og så en aktion, hvad kunne det være? Jamen det kunne jo for eksempel være det, som vi gør her. Mm. Vi har jo en YouTube-kanal, og vi har en Facebook-side, og det har vi valgt, fordi vi mener, at dem, som vi gerne vil nå ud til, de befinder sig på de her platforme, så det vil være der, det var mest effektivt, ligesom at nå dem. Så det er jo det, der er vores strategi i forhold til kanalvalg. Ja, og så er der sådan noget som helt almindelige reklamer, som ikke er så virksomme efterhånden, og relativt dyre i forhold til, hvor mange man rammer. Så det her med at komme ud på den måde, det er den ene ting af markedsføringsplanen. Noget andet er det tidsmæssige perspektiv, fordi hvis man kigger tidsmæssigt, så er det jo, man også skal analysere, hvornår det er bedst at ramme. Ja, og det er jo der, hvor vi for eksempel har valgt, at det bedste tidspunkt, vi kan uploade en video på, det er omkring kl. 11 i hverdagene. Ja. Fordi det er der, I er blevet trætte af at se undervisning, lytte til underviseren, og det er der, hvor I er tunet ind på Facebook og tænker, der er måske noget mere spændende. Ja. Og så tænker vi, yes, service show, det er lige nu, at I skal være klar på den. Ja, så det er lige præcis det, vi tænker. Det er det, ja. Og der er jo også en grund til, at ligesom, vi bevæger os jo en gang imellem i sportens univers, og hvor er det, man har de dyreste reklametidspunkter overhovedet, det er ved Super Bowl. Ja. Og det er jo fordi, alle amerikanere sidder klinet til skærmen på Super Bowl. Aften, i hvert fald mange af dem, et par hundrede millioner. Så derfor så er der altså også en forskel i det her tidsmæssige perspektiv, hvornår man vælger. Ja, og det er der, hvor vi gerne i 2020 vil opfordre jer til at tune ind på TV3 Plus, når der er Super Bowl, fordi der kommer også til at være nogle reklamer. Det kan jo være, at serviceshowet simpelthen har valgt at lave en reklame derfor, at man skal følge med i vores kanal. Ja, det vil give mening. Men der er jo også mange andre kanalvalg, så det kommer meget an på målgruppen, og det kommer også an på det produkt, man har, eller den service, man har, for det kan jo også være trykte medier, det kan jo også være radiospots, så det er sådan set at vælge ud fra, hvad er ens, hvad kan man sige, kerne i det værdiskabende, fordi har du noget, hvor du også gerne vil signalere, at det er lækkert visuelt, så dur det jo ikke at lave et radiospot, for eksempel. Nej. Og det kommer også an på områder, fordi områder, hvor der bliver lyttet meget til DR, der skal man jo ikke, der skal du ikke køre radiospots på samme måde, men for eksempel, jeg ved, i Syddanmark har de et meget populært morgenprogram, som hedder Verdens Bedste Morgen, hedder det nu. Og der kan man køre radiospots, som giver god værdi, fordi der er rigtig mange i lokalområdet, der lytter til det. Ja. En anden ting, som vi har skrevet på, det er det her med marketingmix og egentlig udvidet til at være de 7 P'er, fordi vi her inden for servicebranchen gerne vil have de 3 service P'er på. Yes. Og det er jo selvfølgelig et spørgsmål om at få kigget på de her P'er som noget værdiskabende i forhold til at definere det her med kanalen. Og jeg vil ikke spørge Mimo om en konkret nogen, fordi jeg kan se, at han sidder og er helt koldsveden, den piper frem, og han tænker, nej, bare ikke skal redegøre for noget. Men et af P'erne er jo promotion i sig selv, ikke? Men det er også noget med det her med processen omkring det, ikke? Eller den fysiske fremtoning. Så det er jo ind at få defineret de ting, ikke? Og så er der det der med, hvilke folk er det, man har med, og hvad er prisen. Så det er klart, at alle de her faktorer, dem skal man have overvejet, når man laver sit kanalvalg. Men det er fordi, alle de her 7 P'er, de har en signalværdi. Og det, man bruger signalværdien til at henvende sig til de kunder, man har. Altså, man kan sige, der jo, hvis man tænker, jamen det er jo ikke en kanal at bruge prisen for eksempel, men det er det jo alligevel, fordi dumper du prisen, så er det en helt specifik henvendelse til nogen, som der er interesseret i tilbud og billige varer. Hvorimod kører du en meget høj pris, så er det også en indikation og et udtryk om, at det her det er altså nogen, som køber efter Veblen-princippet, og hvor man bare vil have noget, der er dyrt. Princippet, fordi det er dyrt. Ja, og det er et godt princip at holde sig til. Ja. Så, men der kan være mange andre veje, hvor man vælger de her kanaler, og man kan sige, det som vi har nævnt nu, det er jo blot et inspirationskatalog til ligesom at tage afsæt i noget. Det handler om, det er jo selvfølgelig, at man får defineret, hvad er den mest effektfulde. Så der kommer vi jo hen til det økonomiske. Vi bliver også nødt til at snakke en lille smule om, hvad koster penge i forhold til effekten. Jamen, vi har jo været lidt inde at tale om, hvem, det er forskelligt, hvad man anvender af mediet. Det er alt efter, hvad for en kanal man vælger, så skal man betale mere eller mindre. Og
man taler meget i marketing omkring, hvad koster det at ramme en enkelt respondent, eller hvad koster det at ramme en enkelt bruger. Og det er lidt det, man taler om. Det er det, man arbejder hen mod. Så lav en pris for at ramme den endelige bruger, eller den enkelte bruger, som muligt. Og der er så nogen, der er bedre til at ramme end andre. Lad os sige, så nogen som Facebook er utrolig gode til at lave specifik markedsføring. Google også utrolig gode til at lave specifik markedsføring som platform. Ja. Hvorimod, hvis du smider en reklame på TV2, men så rammer du alle. Du rammer ikke din målgruppe som sådan. Du rammer bare alle, der ser TV2. Og så bliver det ret dyrt per person, du rammer. Jamen, der er vi også ude i nogle spændende begreber. Det er sådan noget, altså digitalt big data for eksempel. Ja. Altså, jo mere data de kan indsamle, jo mere effektfuldt bliver det. Og der har vi da et personligt eksempel, som vi gerne vil præsentere. Altså, fordi Service Show, vi vil jo selvfølgelig gerne nå ud til nogle flere. Så vi valgte at gå stik imod det, som alle studerende siger. Vi valgte at bruge Facebook. Ja. Vi har hørt fra studerende, at det er gratis at bruge Facebook. Det er det ikke. Det er det ikke, nej. Det er slet ikke gratis. Det er slet ikke gratis. Og det kom ikke så meget bag på os, fordi man kan sige, at det første, vi ligesom var bevidste om, det er bare, at vi skulle lave noget. Det kostede måske 5 timer per person, så det vil sige, at vi skulle bruge 10 timers arbejdsløn til det. Så skulle vi så betale for rent faktisk at få den her video promoveret. Der valgte vi så at betale 400 kroner for 12 dage, og det nåede så ud til 5.800 mennesker. Så på den måde, der kan man sige, jamen, der var alligevel ikke kun de 400 kroner, der var også vores arbejdsløn. Og hvad bliver effekten så? Det er svært at måle. Ja. Vi fik et eller andet tal på omkring 3.000, der havde set videoen i 7 sekunder. Så kan man sige, at det er nok. Videoen varede i 1,5 minut. Ja, måske er det nok. Ja. De har i hvert fald blevet bekendt med, at vi eksisterede. Så der er det jo der, hvor man så må lave en økonomisk refleksion og sige, er vi tilfredse med den her form for promovering? Ja, og der, du gjorde lige præcis det, som gjorde tydeligt for, hvad det er typisk, at man glemmer, som jeg også glemte her, det der med, at der ligger mange andre omkostninger bag det at lave promovering, end bare det at betale for en reklame, fordi du skal også lave den. Ja, det er det. Flot lyssætning, flot lyd. Det er altså lækker lyd. Det koster alt samme tid. Ja. Så jeg vil da godt indrømme, at for at lave de her 8-10 minutters video, vi laver lige nu, der har vi da været 3 mand på i omkring 15 timer til sammen. Så det koster da lidt, altså, sådan er det. Og det gør vi da bare for, at I kan lide det. Så med det, så vil vi vel bare sige tak for i dag, og glæder jer til næste afsnit. Det bliver godt. Ja. Det bliver en fest. Det gør det. Tak for i dag. Hej. Nå, fik du lige akkurat ikke. Perfekt. Tror du, jeg er med i næste afsnit? Nej, det synes jeg på. Nu bliver det jo en sind. Så, hvis du klar? Yes. Yes.